Love Town? And the real Love Town over there? There's the Statue of Liberty. It's nice to see, isn't it? There, see, that's the cinema over there, can you see it? Yeah, I'm sure that's it. Whoa! It's right up there. Maybe it's a little more busier here. The queues are quite busy.小点找吃鬼哦。Ja, ja. Okay. Hvad siger du? Hvad skal pingvinerne? Hvordan kan det være, at pingvinerne ikke kan flyve? De kan ikke flyve, fordi de er ikke... Hold it for some time. Wow, se den har et armbånd. Af perler. Det er super, for de har et armbånd. Jeg vidste ikke.
en skrækkelig masse ben inde i kroppen, og ude i de frie muskler, der sidder der en masse små biribben, en masse små knogler, der støtter musklerne. Det gør, at det er helt nådebrud at komme i gang med. Så derfor er det i vores øjne i hvert fald uspiseligt. Den går til dyrefoder, fiskemel og den slags ting. Man skal ikke længere til Middelhavslandene, før det er et værd at spise fisk. Så enten så sluger de ben af det hele, eller også så er de god tid til at sidde og pille dem fra. I hvert fald har undertegnet her smagt hestemakrel i Tunesien. Men der var også en skrækkelig masse ben i dem. Men Martin, det sjove af det er jo, at det ikke er beslægtet med makrellen. Den tilhører noget, man kalder for jacks. En familie, som lever i troberne hovedsageligt, som ikke er beslægtet med makrel. Ja, det er faktisk kun deres navn, de har til fælles. De er to meget forskellige fisk ellers. Anatomisk er de også forskellige. Hestemakrellen har det organ, der hedder en svømmeblære, og det har makrellen altså ikke. Makrellen er en af de fisk, som skal holde sig i bevægelse hele sit liv, for ikke at synke til bunds. Men Bjørn, der er en anden stimefisk herinde, som faktisk er vigtigere end de to her. Det er der. I kan ikke smell. Uy, uy.